Hej, jeg hedder John Bohl. Vi har lavet sådan en videopakke om Ergonova-akupunktur. Det er en ny form for akupunkturmetode, og der er adskillige videoer. I dag vil vi tale om smertebehandling, og vi vil specielt komme ind på, hvorfor videreudviklingen af Ergonova, det hedder Ergonova 2.0, har en speciel god virkning. Smerte er almindeligvis ikke en fjende. Det er en ven, der fortæller, at et eller andet er galt i kroppen. Med Ergonova behandler vi ikke kun der, hvor det gør ondt. Vi sætter nålen i, så vi kan behandle hele kroppen. Og modsat kinesisk akupunktur foregår det via nervesystemet. Vi behandler via led, og på den måde behandler vi forskellige segmenter i kroppen. Kroniske smerter er ligesom fastlåst i et mønster, og det er her, Ergonova 2.0 kommer ind i billedet. Når vi stikker i et led, bliver det sendt et signal til nervesystemet, og derfor kan vi behandle to led samtidig for at forstærke virkningen. Og det er det geniale ved Ergonova 2.0. Når signalerne mødes, så forstærkes effekten, og det gør, at det gamle mønster, det lettere kan opløses. Det er ikke antallet af nåle, der gør det. Faktisk skal man bruge så få nåle som muligt. Det er samspillet af nålene, altså signalerne, der skaber effekten.